Vi har et 2 her, som siger, at ved et givet punkt, at anbringe en ret linje, som er lige en givet ret linje. Vi starter med at lade A være et punkt, A her, hvor vi bruger Euclids definition 1, som siger, at et punkt er det, som ikke har nogen del. Hvorefter vi lader BC være en given ret linje. Så tegner vi BC her. Og B her. Og C her. Hvor vi bruger definition 2, som er en linje af en længde uden bredder. Og vi bruger også definition 3, som siger, at en linjes grænser er punkter. Det vil sige, punktet her og punktet her er grænser for linjen BC. Nu skal vi så anbringe en linje AB ud fra linjen eller punktet A. Så siger vi her, at A og B. Ud fra B skal vi så tegne BC. Så siger jeg her, den er sådan her. Punktet C. Vi bruger her postulat 1, som fortæller, at størrelser at der kan trækkes en ret linje fra hvilket som helst punkt til hvilket som helst punkt, altså fra A til B. Vi bruger også definition 4, som fortæller, at en ret linje er en linje, som ligger lige mellem sine punkter. Vi kan herefter konstruere en ligesidet trekant, som hedder DAB. En ligesidet trekant forklarer Euclid om i definition 20. De tre sidefigurer er en ligesidet trekant, en der har 3 lige lange sider. En ligebenet trekant er en, der har 2 lige lange sider, og en skæv trekant har alle 3 sider lige eller ulige lange. Det vil sige, at den skal have 3 lige lange sider. Vi har nogle ligesidede trekanter, som hedder DAB. I forlængelse af DA og DB kan vi lave AE og DF, som jeg siger sådan her. Jeg er nødt til 7 her. Vi har så længden, der hedder AEE og BF. Der bruger vi så postulat 2, som forklarer, at begrænset ret linje kan forlænges i en ret linje uden afbrydelse. Ja. Vi skal så tegne cirklen CGH med B som centrum og BC som radius. Det vil sige, at det her skal være radius. Pisse. Vi nu får cirklen med periferien, hvor periferien er H, og vi har radiusen C, og vi har radiusen her ved punktet G. Her bruger vi definitionen nummer 15, som siger, at en cirkel er en planfigur, der indsluttes af en linje, som kaldes periferien, altså periferien. Og med den egenskab, at hvis det er bestemt for et punkt ind i cirklen, trækkes rette linjer til periferien af alle disse linjer lige langt. Det vil sige, at BC og BG må være radiuser, de vil sige lige lange.
Vi skal nu lave cirklen GKI, hvor G det vil være radiusen for D. Det vil sige, at vi har her, hvor periferien vil have bogstavet I, og det vil have punktet her GI. Så vil der punktet hernede, som hedder K. Her har vi så brugt postulat 3 og og definition 15, som vi også brugte. Vi har også brugt definition 16, som fortæller, at et punkt kaldes cirklens centrum, altså D og B vil være centrum for os. Da DK er lige DG, betyder det, at resterne AK og BG vil være lige hinanden. Det vil sige, at AK er lige med BG. Her bruger vi aktion 3, som siger, at hvis lige store størrelser trækkes fra lige store størrelser, er resterne lige store. Altså hvis de to sider her bliver trukket fra linjerne, vil de resterne være lige store. Derudover ved vi, at BC vil være lige med BG. Det er de begge to. BC vil være lige med BG. Da de begge to er radiuser inden for cirklen, som er med centrum i B. Det betyder, at AK og BC vil være lige med BG. AK og BC vil være lige med BG. Da AK og BG var lige store, og BG og BC er lige store. Det vil så ved, at i aktion 1 siges der, at størrelser, som er lige en og samme tredje, er lige blevet lige store. Ved vi, at derfor må AK være lige med BC. Altså har vi ved punktet A anbragt en ret linje, som er en ret linje AK, som er lige den givne ret linje BC. Ja, fint.